Jamen altså, det næste nummer, det er et nummer, jeg er personligt ret glad for. Det var en af de første nummer, jeg lærte i Fredericia, hvor jeg kom fra. Der har jeg lige lyst til at tage hatten på igen her. Ja. Og det er en gammel sjæler, og den går ud til Christiansborg. Jeg har Louise, og hun er en dejlig tøs. Men jeg er krumme red, hun har en skue løs. Hver evig eneste lørdag, mens jeg mælker ko. Napper hun sit klunds og smutter ned til dans på krog. Selv er jeg ikke særlig vild med rockmusik. Sidst der var koncert, sik en røvfuld jeg fik. Jeg vil sige noget til en fyr, der var for fræk. Men jeg fik så mange klø, at jeg siden holdt mig væk. Åh, oh, hvorfor går Louise til bal? Hun ved, at det er farligt, at det er slet for fald. Bliver hun beruset, mund hun ryger tal. Hvorfor går Louise til bal? Ja, men vi tak. Wow. Sådan. Ja, det er sat lige i skabet.